Der er mange borgere, der ikke tager deres medicin som foreskrevet af deres læge. Resultatet er, at virkningen af behandlingen er reduceret eller fraværende. En konsekvens af dette kan være, at patienterne bliver mere syge og har brug for at søge akut lægehjælp og efterfølgende pleje. 10% af alle indlæggelser på hospitalet skyldes dårlig overholdelse af medicinhåndtering, hvilket fører til øgede omkostninger for samfundet, unødig lidelse for patienten og bekymring for de pårørende. 3 almindelige årsager til lav overholdelse af medicinhåndtering er glemsomhed, komplekse behandlinger eller mangel på kommunikation mellem medicinsk personale og patienter. Vi har løsningen. Vores unikke medicinhåndteringsløsning Medimi Smart. I dag håndterer sundhedspersonalet pakningen af tabletter fra glas, æsker med mere over i doseringsæsker ude hos borgeren. Denne procedure kan give stress, idet mange borgere gerne vil kommunikere med sundhedspersonalet, mens sundhedspersonalet er i borgerens bolig. Dette kan være med til, at der sker fejl i selve pakningen af medicinen. I vores løsning varetages denne opgave af en farmaceut på apoteket, som via en pakkemaskine sikrer, at vores magasiner altid pakkes med kun ét præparat per magasin, og der påføres en label med CPR-nummer, præparatnavn samt en OCR-scanningskode, som blandt andet indeholder drug-ID eller varenummer. Når borgeren er hos lægen, ordinerer lægen, hvilken type medicin som borgeren skal have. Lægen sender en recept med f.eks. medicin type X via det fælles medicinkort, kaldet FMK. Recepten kommer nu videre over til apoteket, som tjekker, at borgeren får det billigste præparat og udleverer så f.eks. medicin Y. Medicin Y pakkes i vores egen udviklede magasiner, og magasinerne sendes enten ud med bud til borgeren, eller borgeren henter magasinerne på apoteket. Informationen om den ordinerede medicin X samt den udleverede medicin Y går begge via FMK over til kommunens omsorgssystem. Ændringer i medicininformation fra FMK godkendes altid af en sygeplejerske, som dermed kvalitetssikrer, at medicininformationen er korrekt. Herefter går medicininformationerne videre ud til Medimi Smart. Medicinskemaet er dermed opdateret ude hos borgeren, og dermed har vi sikret, at medicininformationen altid er identisk hos borger og kommunen. Når det er tid til at tage sin medicin, begynder Medimi Smart at løse grønt, og såfremt borgeren ikke har husket eller set den grønne knap, vil der blive sendt en påmindelses-SMS, og borgeren kan nu tage sin dosering. Men såfremt borgeren stadig ikke har taget sin medicin, og tidsvinduet er ved at være slut, begynder knappen at lyse rødt, og så kan Medimi Smart sende en alarm til enten sundhedspersonalet eller pårørende, som så har mulighed for at ringe til borgeren og minde borgeren om at tage sin medicin, inden det er for sent. Medimi Smart står ude hos den enkelte borger og er elektronisk opkoblet til omsorgssystemerne. Dermed sikrer vi, at medicininformationerne altid er ajour. Vores helhedsløsning Medimi Smart. Et sikkert og nemt system til hjælp med medicinhåndteringen. Lækkert design, der ikke signalerer medicinskab, men mere ligner et køkkenapparatur. Information er tilgængelig via det store og intuitive touchdisplay. Dosering sker ved, at man blot klikker på den ene knap, når den lyser grøn eller rød. Borgeren kan påmindes via SMS, når det er tid til at tage sin medicin. Og såfremt borgeren ikke får taget sin medicin inden for et givet tidsrum, vil dette blive logget, og informationen sendes tilbage til omsorgssystemet for at skabe et overblik af overholdelse af medicineringen, også kaldet compliance. Medimi Smart findes i 2 udgaver med plads til 12 forskellige præparater og en større version, XL, med plads til 16 forskellige præparater.